Jamen, Viborg Håndboldklub har inviteret ind til faktisk for første gang et arrangement, som primært henvender sig til kvinder. Og vi skal starte hernede i vores nye café i hallen, som hedder Wild and Raw. Altså, vi er jo 100% veganske her i Naturlig Wild and Raw. Så vi har lavet en lille buffet til dem, bestående af 4 forskellige ting, vi lige skal prøve smage lidt, og så venter der også en kage til dem op til mødet op. Og så går vi bagefter op i Vilbæk Loungen, hvor stifter af eCooking, Tina Søgaard, hun kommer og fortæller lidt omkring, hvordan det her, der jo bare er kæmpe stort, det her brand, der er kæmpe stort nu, hvordan det startede på en meget usædvanlig måde. Det, de får med sig i aften, er en rejse, min iværksætterrejse, som startede, da jeg var 11 år, og som med den sidste virksomhed her, startskuddet på det var egentlig en skilsmisse, hvor jeg var sådan helt nede under gulvbrædderne, og som så er endt med at blive en rigtig fin historie. Og på den her måde, så får vi måske nogen ind i hallen, som normalt ikke lige kommer til håndbold, men som opdager, at håndboldklubben faktisk godt kan være rammen for alligevel at få nogle rigtig fede oplevelser og et godt netværk. En hyggelig aften, hvor der er liv her og mennesker, det elsker vi.